Her er et godt tip til, hvordan du opbevarer din vin. Har du ikke den perfekte vinkælder, så går det nok alligevel. Men lad være med at opbevare den i stuen, hvor temperaturen er alt for svingende. Find et kølested, typisk et soveværelse. Læg den i bunden af et klædeskab under en seng, så har du en vin, der stadigvæk ligger kølig og der udvikler sig udmærket.